Velkommen til alle sammen. Jeg hedder Ture Østergaard fra H.C. Andersen Kapital, og jeg er meget glad for at byde velkommen til dig, Frank Gad. Du er CEO i SP Group, og vi har lovet hinanden, vi går igennem jeres Q3-regnskab her i dag, og det er en god lejlighed til alle sammen. Jeg er med til at få stillet nogle spørgsmål. I stiller dem bare i chatten der, så skal jeg nok sørge for at stille dem, så Frank kan få noget modspil, hvis det skulle blive nødvendigt. Frank, vi har aftalt at lige sådan tage nogle højdepunkter i Q3 her, og så også lige kigge lidt ind i jeres forventninger, fordi vi står jo i en ualmindelig situation på mange måder, så det er måske også meget godt lige at få afklaret. Men velkommen til. Tak. Skal vi gå direkte ind i lige sådan et kort overblik over SP Group, bare lige sådan, at du lige får lejlighed til, måske dem, som ikke kender det så godt, lige at bare kort præsentere. Jamen, vi laver overfladebelægninger, plastløsninger og kompositløsninger, og SP står for Surface og Plast. Og cirka 80% af det, vi laver, der er vi underleverandører, så der laver vi kundespecifikke løsninger, og de resterende godt 20%, der har vi vores egne produkter, og dem kalder vi proprietary products eller own brands. Og de er vigtige, fordi dem vil vi gerne have til at vokse lidt hurtigere end resten af butikken, fordi de giver et bedre bidrag til bundlinjen end det at være underleverandør. Så hvis vi kan finde produkter til at vokse lidt hurtigere end noget forretning, så er der en god chance for, at vi kan øge vores bundlinje hurtigere end øge omsætningen. Hurtigere. Jeg skal måske lige sige, at det er jo lykkedes at blive i 3,1 milliarder kroner værd, aktien den er op 3% år til dato. Så ja, det er jo ikke lige så godt som markedet, men vi er glade for, at vi er lidt op. Men vi er jo også vokset på toplinjen, og vi er vokset på EBITDA i år, til trods for tidernes ugunst, så det er vi glade for. Og når vi nu har den der slide frem, du lige havde der, så synes jeg, at vi skal lige tilføje, at vi har i år købt en virksomhed, og den hedder Danhill Plast, og den kan I se i den tredje kolonne under Gibo Plast. Så de laver rotationsdybning, og det tror jeg, at vi har en slide om lidt senere. Ja. Skal vi lige prøve at bruge lidt, bare lige super kort på de her første 3 kvartaler, som jo har været vilde på mange måder? Ja, de har været vilde på mange måder. De har også påvirket os. Der er nogle af vores kunder, der er hårdt ramt, og så er der andre, der så til gengæld har fundet nye nicher, hvor de klarer sig godt, og det har vi også selv med vores egne produkter. Så samlet set, så steg vores omsætning med 7,5% i de første 9 måneder til 1,622 millioner. Og salget af vores egne varemærker steg med 11,7% til 366 millioner. Og EBITDA steg 9,6% til 258 millioner, og EBITDA-margen steg 0,3% point til 15,9%. Så jeg tror, det er den højeste EBITDA-margen, vi har haft i en 9-måneders periode. Og man kan så sige, at i tredje kvartal, der var væksten 20,1%, men den organiske vækst var faktisk den højeste, vi har set endnu i år. Og salget af egne produkter steg også kraftigt i tredje kvartal, der voksede det med 17,1%. Så det var med til at Er det hovedforklaringen? At de 5,1%, som jeres organiske vækst var. Ja, det er det. Ja. Og så kan man så se her, at resultatet før skat er stort set ikke steget, men det var så fordi, vi sidste år havde nogle ret store kursgevinster, som vi ikke har haft i år. Så man kan sige, at den underliggende indtjening i år har en bedre kvalitet, end det vi havde sidste år. Det kunne også ses på, at vores EBITDA er blevet bedre. Earnings per share er faldet en lille smule, fordi vi har lidt flere aktier i omløb i år. Til gengæld så er det lykkedes os at reducere den rentebærende gæld med 246 millioner, og vi har øget egenkapitalen med næsten 270 millioner. Og de sidste to her, der er en væsentlig del af forklaringen, det er, at vi lavede en emission tilbage i juni måned, hvor vi fik tilført 215 millioner netto. Men derudover har vi så tjent penge, og så har vi undladt at betale udbytte i år på grund af coronasituationen, og så har vi ikke brugt helt så mange penge på aktietilbagekøb, som vi gjorde sidste år, men vi har dog kørt det aktietilbagekøbsprogram, der var sat i søen. Det kørte til det udløb den 10. april, og så har vi startet et nyt aktietilbagekøbsprogram den 15. september. Så derfor har vi nu den stærkeste balance, vi nogensinde har haft, både når vi kigger på gælden i forhold til egenkapitalen og gælden i forhold til EBITDA, den er nemlig nede på 1,9, og vores soliditet er faktisk op på 45. Billedet med Peter, det som du lige havde, det går vi lige tilbage til med Danhild, tror jeg. Skal jeg lige gå tilbage? Ja, vi har købt Danhild Plads, som er en rotationsdyppet virksomhed, der ligger i Danmark, og den overtog vi den 30. april, hvor ledelsen fortsætter som teknisk direktør og som indkøbs- og kvalitetsdirektør, og vi har købt den af familien Madsen, som har drevet virksomheden siden 1957, hvor Else Ejner Madsen grundlagde virksomheden. Og de laver også egne produkter, nemlig fender og bøjer, som man bruger til både og til skibe. Og så laver de teknisk plast, som det kar Peter Madsen står ved her, og som er jeg tror, det største plastemne, vi nogensinde har lavet i SP Group.
Det vejer nemlig 400 kilo, og det er kæmpestort. Og det er nu indbygget i en laksefarm, der er bygget i Florida og står på land. Så ideen er, at man vil genbruge vandet, og så holde laksene i lukket kredsløb, så man undgår, at de får sygdomme fra vilde fugle og vilde fisk. Og de forurener heller ikke omgivelserne, så det er en sustainable måde at lave frisk laks på. Vi tror på, at vi kan lave en masse cross-selling med vores eksisterende kunder, fordi vi tilbyder Danhills teknologi til vores eksisterende kunder. Derudover har Danhill nogle kunder, som jeg også tror, at vi kan tilbyde vores eksisterende teknologier til. Så vi tror på, at vi kan få Danhill til at vokse, og vi er gået i gang med at bygge en rotationsstøbefabrik nu i Kina, som vi gerne skulle få i drift i løbet af det første halvår 2021. Det lyder rigtig godt. Du fortsætter den måde, du har købt op på altid, kan man sige. Det er jo en klassisk måde at købe op på, eller Frank Gade, det her, er det ikke det? Jo. Ja. Det ligner det, vi laver, men det er ikke helt det samme, og så tilfører det også ny teknologi, nye kompetencer, nye kunder, og det tror jeg så, vi kan få en masse vekselvirkning ud af med at tilbyde det til alle vores øvrige eksisterende kunder. Den her fabrik i Kina, den har vi også sikret kunder til, så når maskinerne kommer op og kører, så tror jeg også, at vi har udsolgt, indtil vi får bygget nogle flere maskiner. Og jeg kan lige så godt spørge, fordi det kommer jo helt sikkert op igen. Har den her covid-19-krise givet mulighed for at købe nogle flere virksomheder? Vi ved godt, at I ikke har gjort det, men hvad er din oplevelse af det? Ja, min oplevelse er jo, at der er nogen, der er blevet forskrækket, og der er nogen, der er selvfølgelig slikker sår og sådan noget, ikke? Altså, vi fik jo købt Danhill midt i den første coronaepidemi, og det er jeg meget, meget glad for. Det kunne så lade sig gøre, fordi Danhill har hovedkontor i Danmark, og vi kunne, til trods for nedlukningen af samfundet, så kunne vi mødes og snakke om tingene og få tingene til at falde på plads. Og jeg mener, at Danhill selvfølgelig også bliver ramt af covid-19-situationen, men jeg er sikker på, at for os er det den rigtige beslutning, og det tror jeg også, det var for og er for Danhills tidligere ejere. Så jeg er rigtig, rigtig glad for, at det lykkedes os at få tilfald på plads, til trods for covid-19. Jeg kunne godt tænke mig, at du ligesom måske gav lidt mere color på de her slides, fordi det er jo dem, der ligesom er grundlaget for hele aktiehistorien, sådan som jeg ser det. Det er jo den her vækst, I har været vant til at vise. Og der har været lige 18 og 19, og måske ikke været så vilde, men nu sker der noget igen. Ja, altså nu er vi på 7,5% vækst over til dato, og så kan man se, at vi ikke vokset lige hurtigt hele tiden, fordi vi er også påvirket af omgivelserne i verdensøkonomien, men i perioden fra 10 til 17 voksede vi 12% i gennemsnit, og i perioden fra 14 til 17, hvor vi havde gode muligheder for at lave nogle akquisitioner, der var vi helt op at vokse 16% i gennemsnit. Og af den der vækst på de 12% fra 10 til 17, der var cirka halvdelen organisk og halvdelen akquisitioner. Mm. Jeg vil gerne tilbage på det vækstspor igen, men i 18 og 19 har vi jo, og 20 har vi jo været påvirket både ved at sige, at hans krig og herr Trumps evindelige tweets, hvor han har mobbet først kineserne og så alle mulige andre. Ikke? Og det har påvirket, tror jeg, mange virksomheders gøren og laden, og det har også påvirket vores kunder. Så det vil med til at lægge en dæmper på verdenshandlen, og det har lagt en dæmper på de forretningsmuligheder, vi har haft. Nu håber jeg, at Trump han blev skiftet ud med mere forudsigelighed i Det Hvide Hus, og så tror jeg også på, at der kommer mere, du kan sige, almindelig organisk vækst ind i markedet igen. Ja. Jeg håber også på, at vi får mulighed for, når der kommer en vaccine, at få mere gang i vores akquisitioner igen. I øjeblikket er det meget svært at rejse rundt og købe virksomheder. Det er svært at gennemføre due diligence, og det er svært at sætte sig ned og se folk i øjnene. Man kan lave meget på Teams, men det kan ikke helt erstatte det, at man kan mødes og snakke om tingene. Nej, det er klart. Det her, det er jo også, opfatter sig også i jeres EBITDA. Ja, og EBITDA er påvirket af, man kan sige, at vi havde en periode frem til 2014, hvor vi voksede organisk, og der var det, der var begrænsningen for, hvor hurtigt vi kunne vokse, det var vores gæld, fordi vi havde lovet vores omgivelse, at den rentebærende gæld ikke skulle være mere end 4 gange EBITDA. Så i 15 fik vi mulighed for at lave en akquisition, som vi finansierede ved udstede nye aktier. Og så kan man sige, så fik vi den nye virksomhed, som i det her tilfælde var Ulstrup Plast, med ind til at generere EBITDA. Og derfor kunne vi så også begynde at investere mere og så videre. Så vi fik ligesom skiftet tempo der. Og det tempo har vi så været i stand til at holde det mest af vejen hen. Der har dog været tilbagefald af forskellige årsager. Men indtil videre så er kun nogenlunde intakt, og vi ligger i de sidste 12 måneder med en run ratio på 329 millioner. I EBITDA, og det er all time high for en 12-måneders periode, som også fremrykker aften. Ja, så hvad kan man sige, i takt med toplinjen, den vokser endnu mere, så stiger EBITDA faktisk endnu mere, altså marginerne er på vej op, det er faktisk det, vi kan konkludere.
Og det er de, hvis vi kan fortsætte med at øge andelen af egne produkter. Ja, det kan være, at vi lige skal prøve at springe til det, fordi det har du jo. Ej, den, du er nok nødt til lige at fortælle lidt om den her, fordi den er jo... Ja, men den der viser jo... Den der viser lidt det problemstilling, vi har fat i før, altså frem til 2014-15 stykker, der kæmpede vi med en høj gæld i forhold til vores EBITDA, og det har også været adresseret på utallige investormøder. Og så fik vi lavet en emission, hvor efter vi så fik kørt EBITDA op, og gælden voksede ikke, så vi fik flyttet den ned til ca. 2,0. Og der lå vi sådan set meget komfortabelt og lavede en række akvisitioner, uden at det flippede helt ud. Så kom vi ind i 19. hvor vi så skulle til at begynde at aflægge regnskab efter IFRS 16, og på den måde så steg vores gæld med 145 millioner fra den ene dag til den anden. Derefter fik vi så mulighed for at købe Coreplast, og vi endte så med at være oppe på 2,8 i den rentebærende gæld i forhold til EBITDA. Og når så der kommer en gang COVID-19, så begynder folk at spørge om, ja, hvad nu hvis din EBITDA bliver halveret, så sker der noget dramatisk her, og det er de jo ret i. Heldigvis er EBITDA ikke blevet halveret. EBITDA er faktisk steget hver kvartal ind igennem covid. Men det er jo klart, at når man ligger på 2,8 og verden omkring os er lave, så er der grænser for, hvor mange akquisitioner man kan lave, inden man skal hen og spørge aktiemarkedet om penge. Og derfor valgte vi så i juni måned at gå ud og spørge aktiemarkedet, efter vi har lavet den fornuftige akquisition af Danil, og fik så solgt 10% nye aktier, fik 220 millioner i kassen, og derfor så er vi jo nu i en situation, hvor vi faktisk har det laveste gældsniveau i forhold til EBITDA, hvis man ser bort fra det enkelte kvartal tilbage i 16. Ja, og lidt tilbage til den her diskussion omkring egne varemærker, det er jo noget, du har kæmpet for i mange, mange år. Og det er rigtigt. Sådan her ud. Og mange af de akquisitioner, vi har lavet, har været akquisitioner, hvor der ikke fulgte egne varemærker med. Så derfor så det ud som om, at de her egne varemærker ikke rigtig kom ud af stedet, fordi de altid udgjorde mellem 15-17% af omsætningen. Men nu har vi altså fået dem op og udgør næsten 22% af omsætningen, og vi har så lavet nogle akquisitioner, de seneste år her, hvor der fulde egen varemærker med, senest med Daniel, med de der Fender, som er et produkt, vi sælger på en række markeder i hele verden. Og heldigvis så er det lykkedes os i de første 9 måneder i år at få egne varemærker til at stige med 11,7%, og i tredje kvartal gik det rigtig vildt til, så der steg det med 17,1%. Og det der den store driver her, det er ergomat, som man også kan se, det hedder ergonomi på sliden, nemlig det nederste, som er vokset med 35% i år i forhold til sidste år. Og driveren i det her, det er, at vi har lavet social distance signs, som vi har solgt, sådan, så folk de ikke træder hinanden over tæerne og smitter hinanden, når de er i butikker og i supermarkeder og apoteker og tankstationer og andre steder. Og den anden store driver i det, det er, at vi kommer rigtig godt ind til kunder, der driver internethandel. Og jeg tror, at COVID-19-situationen har accelereret internetforretningernes vækst, og dermed så skal der laves mere kapacitet i den branche, og derfor skal de have flere økonomiske modelløsninger på gulvene, og flere striber og mere sikkerhedsudstyr. Og det har vi været dygtige til at være med til at hjælpe dem med, så de har kunne imødekomme den vækst, de har set. Så det har været en stor driver for os. En række af vores mere traditionelle kunder inden for økonomiområdet har så været noget underdrejet. Vores største kundegruppe er traditionelle bilfabrikker, og en række af bilfabrikkerne både i Europa og i Asien og i USA har været lukket ned i kortere eller længere periode på grund af COVID-19. Men de er også på vej igen. Mm. Og så er bygget der jo på livet løs nye elbilfabrikker, og de skal også have nogle lækre gulvløsninger, så det forsøger vi også på at tage fat i, og det er også en del af succesen. Og måske du lige skulle forklare folk, hvorfor er det er så interessant med de her egne varemærker? Altså jeg ved godt, at EBITDA-marginerne de simpelthen er højere, men hvorfor er de egentlig det? Jamen det er jo fordi, vi kontrollerer hele værdikæden fra, vi udvikler produkterne, vi producerer dem, vi sælger dem til markedet, så vi har ikke rigtig nogen, vi skal dele markedet med. Nej, okay. Så i din strategi og den måde, du ser verden på, der vil den her bare blive øget over tid, også i procent af omsætning? Det skulle den gerne blive. Ja, modtaget. Men jeg tror stadigvæk, det er væsentligt, at vi driver en betydelig underleverandørforretning, fordi det er med til at give os en masse impulser og holde os skarp og omkostningsbevidste og konkurrencedygtige. For ellers vil vi ganske enkelt ikke være i stand til at blive valgt som underleverandør af store, krævende virksomheder. Ja. En anden slide, jeg rigtig godt kan lide, det er jo den her, fordi den viser jo lidt om nogle af de strategiske valg, I har truffet over tid. Altså det her med, hvilke industrier I ligesom har targeteret. Vi mener, at vi har en masse at tilbyde til cleantech-industrierne, og cleantech-industrierne er groft sagt hele den grønne omstilling. Så det er renewable energy, det er isolering, det er ren vand, det er måler af el og vand og gas,
det er røgrensning for de ting, der er fossile brændstoffer, som skal bruges med rumtid nu. Og man kan sige fælles for dem her, så er den grønne omstilling jo ikke gået i stå på grund af covid-19. Den har kørt lige ud, og rent faktisk har vi i det her kvartal haft et rigtig godt kvartal, hvor vi vokset 16%, det kan man ikke helt se på kraften, men år til dato har vi vokset 4% i cleantech-produkterne. Og den siden af, den viser healthcare, der har vi jo så haft en periode, hvor der var nogle gamle produkter, der blev udfaset, og det har påvirket vores tal i 18 og 19. Men nu har vi jo så en række nye produkter, der er på vej ind, og det gør så, at healthcare faktisk er gået 9% frem i de første tre kvartaler i år. Andre krævende industrier, det er blandt landhandel, men det vokser pænt, kan I se, og der er vi op med 23% år til dato, 10% i kvartalet, og fødevareindustrien har også klaret sig til trods for alverdens ugunst fornuftigt, så vi er 3,7% op i forhold til sidste år. Ja, altså jeg tror, grund til, at jeg gerne vil have den her frem, er jo også ligesom, at for mig er det interessant, du har ikke noget automotive, du har ikke noget mobiltelefoner. Eller ja, det har jeg, og det er så nede med 24%, så derfor så er det behændigt kørt udenom sliden her, men det udgør altså kun 4% af omsætningen, det kan du nok se på den næste. Yes, modtaget. Jamen, lad os lige prøve at gå lidt videre, fordi at... Jamen, jeg er godt klar over det, men jeg kunne egentlig meget lige godt tænke mig at lige tvinge dig igennem den her også, fordi... Ja. Det er jo også en af baggrundene for, at marginerne ser ud, som de gør i dag, kontra hvor de var engang. Den her internationalisering af hele butikken. Ja, det gør jo, at vi har fået meget mere stabilitet i toplinjen, fordi vi har så stor en andel af omsætningen ude i verden nu. Vi har også fået meget bedre omkostningsbase, fordi vi har en væsentligt større footprint i Østeuropa, end vi havde tidligere. Og så generelt har vi større sites, og de er tættere på kunderne, og dermed har vi fået en bedre konkurrencekraft. Og det illustreres jo også den der med, tilbage i 2005 havde vi en lille fabrik i Polen og en i Kina, og nu har vi 16 fabrikker tæt på kunderne rundt omkring i verden. Og så har vi konsolideret det danske marked, hvor vi er gået fra 16 fabrikker til at have 11. Og så tror jeg, at i mellemtiden har vi nok købt 10 konkurrenter, som vi har lukket og integreret i det, vi havde. Så vi har fået større fabrikker, der er mere konkurrencedygtige. De ligger generelt tættere på kunderne, og så har vi fået mange flere kunder i udlandet, som også har været med til at give os nye impulser og ny stimulans til, hvordan vi kan blive bedre og mere effektive og lave nogle bedre løsninger. Er der nogen, der har nogle spørgsmål, jeg meget gerne stille dem nu, ellers så hopper jeg lige lidt videre til jeres guidance, fordi jeg tænker, det er ret vigtigt her, at folk forstår den del af det. Og undskyld, men hvis du tager guidance først, det var den, du havde fat i. Det var lige præcis. Så har vi præciseret og opjusteret vores guidance lidt. Vi siger nu, at vi forventer en omsætning i niveau 2,1 til 2,2 milliarder, hvor vi før sagde mellem 2 og 2,2, og en EBITDA-margin på mellem 15,5 og 16%, hvor vi før sagde mellem 15 og 16. Og vi ligger nu på 15,9 i de første 9 måneder. Og så en bundlinje på 8-9%. Vi håber på, at der opstår mulighed for at købe nogle gode virksomheder til rimelige priser, så det arbejder vi stadig med på, selvom det er vanskeligt. Og så må man jo helt overordnet, altså hvis du går op til den første bolig, konstatere, at selv i dagens aviser, så forventer man, at blandt de store økonomier i verden, er der kun Kina, der måske kommer ud med en positiv vækst i år. Ellers så regner man med negativ vækst i både Europa og USA og i de fleste emerging markets. Og så er det jo ret uforudsigeligt, hvad myndighederne finder på. Det kan man jo illustrere på, hvordan det er gået i Nordjylland, og hvordan det er gået med mink inden for den sidste uges tid. Altså det havde jeg ikke lige set komme. Heldigvis har vi ingen fabrikker i Nordjylland, og heldigvis har vi ikke nogen ret stor eksponering mod minkindustrien længere, men det har vi haft for år tilbage. Men minkindustriens investeringslyst de seneste par år har jo været meget behersket, og vi er ligesom inde i investeringsdelen af det her. Men i og med, at indtjeningen har været så ring, som den har i de seneste år, så har vi ikke haft selv stor eksponering der, men hvis man går tilbage til de lystige år i fra de år, så var det en interessant forretning for os, hvor vi faktisk bidrog til, at minkindustrien blev betydeligt mere konkurrencedygtig. Kan vi lige vende blikket mod den lidt længere? Den her synes jeg også er rigtig god at illustrere, hvad det er, du egentlig drømmer om med butikken. Jamen altså, jeg drømmer jo om, at vi kan fortsætte med at vokse toplinjen, og hvis vi kan vokse den med 12% om året, som vi gjorde fra 2010 til 2017, så når vi en omsætning på 3,3 milliarder i 2022, hvis vel at mærke, at vi har haft det i perioden, men nu har vi altså haft et år, hvor det er gået langsommere. Og kan vi vokse 16% om året, som vi gjorde fra 2014 til 2017, så når vi 4 milliarder. Så ambitionen det er at vokse toplinjen ved at passe op på de kunder, vi har, få nogle nye kunder, og sørge for at vokse sammen med dem, og så også lave nogle akquisitioner, som bidrager til det.
Og så havde vi en EBITDA-margin på 14,6, den er nu op på 15,9, og den drømmer jeg om, at den kan komme op mellem 16 og 17. Så det er vi tæt på, og det skulle så gerne gå på, inden den kommer op på en 10-12% fra de der 8-9 stykker, den har ligget på. Det er vi ikke endnu. Så er der også tilføjet en stjerne, og det gjorde vi allerede, da vi kom med årsrapporten fra 2019, fordi vi må konstatere, at i 18 og 19, der havde vi jo ikke den vækst, vi skulle have haft for at nå 2022-ambitionen i 2022. Så derfor står der eller senere. Så jeg tror, at når man engang kommer til at kigge på de her kurver, så tror jeg, at det vi har oplevet de sidste par år, det kan sammenlignes lidt med finanskrisen. Under finanskrisen, der havde vi også et par år, man skulle pille ud af vores toplinje, fordi vi havde faktisk været ude i 2007 og sige, at vi i 12 forventede at nå en omsætning på en milliard. Det nåede vi først i 14. Vi nåede det, men vi nåede det 2 år senere. Vi har også været ude og sige, at vi regnede med, at vi skulle tjene 50 millioner om året, hvor vi før finanskrisen aldrig kom op på mere end 22, tror jeg. Vi nåede 50 millioner i 14, men vi nåede dem ikke i 12. Og på samme måde som her, så tror jeg også, at vi skal nok nå vores 2022 ambition. Om vi når dem i 22, det er tvivlsomt, men hvis vi når dem i 24 eller 25, så er det også godt. Ja. Og så skal vi have en balance, for vi kan være en troværdig samarbejdspartner for alle vores stakeholders. Og der kan man sige, der har vi i øjeblikket en balance, der er stærkere end det, vi signalerer her. Altså vi er nede på en gæld på 1,9 i stedet for de 2,5-3,5, og vi har en soliditet på 45% næsten. Så vi har kapacitet til på vores balance at gøre noget med den toplinje, som er det sted, vi er mest bagud på vores, man kan sige, ambitionen. Ikke? Fordi marginmæssigt, der er vi sådan set rimelig godt med. Altså, vi skal nok få noget mere margin, når vi får noget mere volumen på butikken. Men vi har ikke fået smadret margin på grund af covid-19, eller på grund af handelskrigen, eller på grund af meget andet. Det kunne vi sagtens have fået, men der har vi været heldige, det vi kom udenom. Ja. Frank, der er en, der spørger her, om du ser nye markeder eller nye produktområder for SP Group fremadrettet? Jamen altså, jeg mener stadigvæk, det vi skal arbejde med, det er plast- og kompositoverfladebelægning. Så på den måde ser jeg ikke nye markeder, men jeg tror, at geografisk set, så kommer vi ud på nye markeder, og der kommer en hel masse nye spændende produkter, som henvendes til de industrier, vi allerede arbejder i. Og så skal du prøve måske at gå til en slide, som er på side 40, som måske kan illustrere lidt om, hvad det er, vi har prøvet at gøre de senere år. Fordi jeg mener jo, at det er interessant for vores kunder, hvis vi kan hjælpe dem med at gøre livet lettere for dem selv. Ja. Så hvis man skal bygge en bybus, jamen så skal du, eller en anden maskine, så skal du måske bruge noget sprøjtestøbplast, noget vakuumformplast, noget polyuretan og måske noget, der skal være en tank. Det skal så være rotationsstøb. Så derfor har vi prøvet på at samle alle de her teknologier, så vi kan tilbyde kunden den rigtige løsning for ham. Det vil sige, at det er det, der er bedst og billigst for ham til det, han skal bruge det til. Og derfor så har vi nu mulighed for at lave 3D-print, når han skal lave prototyper. Vi kan lave spontane bearbejdning, vi kan arbejde i komposit, i pur, i etylene, i vakuumformning, i sprøjtestøbning, i blæsestøbning, i rotationsstøbning. Og så kan vi også arbejde med ekstrudering og pultrudering. Og på den måde kan vi forsøge på at hjælpe ham til den bedste løsning, men kan også være en one-stop-shopping, så vi kan hjælpe ham med det plads, han skal bruge, i stedet for at han skal slås med 5 forskellige leverandører for at få en god løsning. Frank, her på Falderæb, jeg tror lige, vi skal have et par spørgsmål. Der er en, der spørger, om Mellemøsten kunne være interessant for SP Group? Ja, vi har også kunder i Mellemøsten, så vi eksporterer faktisk en del staldventilationsudstyr til kyllingeproducenter i Mellemøsten, og til mælkeproducenter i Mellemøsten har vi også nogle løsninger. Vi sælger guidewires i Mellemøsten. Okay. Der er også en, som spørger her, nu springer jeg lige lidt i det, om du kan sige noget om jeres strategi for aktietilbagekøbsprogrammerne fremadrettet? Traditionelt set har vores aktietilbagekøbsprogram været i drift for at hedge vores varantprogrammer, og det er også tilfældet i øjeblikket. Og med det aktietilbagekøbsprogram, vi har nu, så tror jeg, at vi kan nå at hedge de varanter, der kan udløses næste år. Vi har hedget de varanter, der kan udløses i år. Der hører det med til historien, at de varanter, der kan udløses næste år, der skal vi op i kurs 300 i sportkurs inden de endte morgen. Så det kræver selvfølgelig lidt optimisme og tro, at de bliver indløst, men jeg tillader mig at være optimist, så derfor har vi begyndt at hedge dem. Skal vi ikke lade det være den sidste bemærkning, Frank? Tusind tak, fordi du var med. Jeg håber, I fik lidt ud af det her. Og dem, som ikke har set det, kommer til at ligge, altså selve optagelsen her kommer til at ligge på nettet, så I er meget velkommen til at gå ind på LinkedIn-profilen på Hos Andersen Kapital, så kan I se det. Frank, tusind tak, fordi du var med. Tak til jer, tak. Der var med. Tak for spørgsmålene. Tak fordi vi måtte være med. Tak fordi I så med. Tak igen.